Hvad fanden? Man kan lige have noget musik. Mr. Drinking, Mr. Drinking. Goddag, og velkommen til Byg-Selv med Svømmende. I dag, der skal vi skal bygge en håndautomatisk ølåbner. Vi skal lige fat i rundsaven først. Nej, for delen dog. Det bord der, det skal vist lige gøres rent. Og det er fandme, det er sådan nogle ordentlige nogen her. Det er fat i noget snor her, dog. Jamen sveden, den havler af mig herude. Det er ligesom når jeg ligger og leger katten efter musen inde med Birgit inde i sengen, dog. Hvad fanden? Skal vi lige huske, hvad sådan der? Sådan! Så skal vi lige have fat i en ny øl her! Okay, nu vi skal lige have i hende også. Det er fandme god sejr, det her. Skal vi vist lige ud og have fat i nogle flere. Ja. Så har jeg lige lavet sådan en fin en. Hop for delen. Så har jeg lige lavet sådan en fin en der. Så skal vi lige have bundet på. Så skal vi lige have fundet et stykke og hænge den op. Og sætter den lige. Så har vi så lige fået hængt det svin op, så skal vi lige prøve den. Snap. Vi siger tak for i dag.